Jeg vil gerne takke for, at I gider at deltage i personalmødet i dag. Gerne høre, hvordan det er gået som sidst. Jamen, jeg synes, det går godt. Ja, jeg har lige mødt Johan, som er ny til Bifrosten her. En af de nye børn, der står her i maj. Ja, han har det lidt svært med at komme ind i fællesskabet hos de andre drenge. Så det skal man lige holde øje med, og det skal man måske gøre noget ved. Det synes jeg vil være rigtig godt også, fordi det er jo altså... I og med, at han har startet direkte i 3. klasse, så er der en masse ting, som han, altså en masse relationer, som han ikke er blevet en del af endnu. Og vi skulle gerne nå at få dem kørt ind, så han også er klar til at skifte i klubben. Præcis. Er der nogen, der har nogle idéer om, hvad vi kan lave til ham, som så kan få ind? Han kan godt lide at tegne og male, og sådan. Han sidder altid og tegner i sin skitsebog og sådan noget der. Så kunne vi ikke lave noget kreativt med ham på den måde? Det skal vi. Vi har også et kreerum, som vi kan bruge. Skal vi lave en maling, eller hvad du lader tænke i? Jamen altså, hvis han kunne være med til at udsmykke det, jeg tænker, er det ikke også, vi har det nu her, hvad der er, 2 uger eller sådan, der kommer den der årlige udsmykning af kreer det op. Det er rigtigt. Det var da en god idé at kombinere de to ting i hvert fald. Ja, så er også noget, jeg havde lidt i tankerne. Og så kunne vi introducere ham til kreerværkstedet, og lige sådan noget godt komme lidt med, inden at det er, at ugen ligesom løber af staten, kan man sige. Ikke? Jo. Så lad os gøre det. Jamen det vil jeg få skrevet ned her i referatet så. Det lyder rigtig godt. Mm. Det er en god idé. Er der noget, der skal... Jeg tænker, at vi måske skal lave en smittemodel på ham. Ja. Altså i forbindelse med inklusionsplanen, ikke? Ja, så laver vi lige en smittemodel også. Det kan måske være, hvis vi går sammen 2 og 2 og lige og sætter os... Er det noget 1-2, vi står for? Det kan vi sagtens. Det kan vi godt, ja. Det kan vi godt. Er noget, vi gør senere i dag? Eller? Jo, lad os få startet på det så hurtigt som muligt i hvert fald. Ja. Jamen, vi skal også have købt ting ind til den årlige udsmykning. Altså, jeg tænker, hvad er det, vi mangler derinde? Altså, jeg tænker, vi må have et eller andet forvejen. Både sådan fra det daglige og så fra sidste år også, ikke? Jamen, jeg ved, vi har masser af krydmaling, vi har masser af pensler. Skal vi bruge noget andre ting? Det skal helst være så miljørigtigt som muligt, og så skal helst være vandbaseret maling, hvis det er muligt. Okay, hvis vi skal få noget at male. Og måske skal vi have færdig nogle masker og nogle dragter, og det tænker jeg, og så de kan udlægge deres tøj. Men er det noget, vi kan få det hele et sted, eller noget, vi skal fordele arbejdsgaverne ud på, eller? Jeg tror, at vi kan få en del af det, kan vi købe i Sylvanden og sælge sådan noget, måske i en af de der, kan det ikke måske i en kunstbutik, eller hvad hedder de der... Panduro? Ja, Panduro for eksempel, eller noget, jo, det var måske en god... Jeg bor faktisk lige ved siden af, så det kan jeg sagtens samle op. Men det ville være fedt. Og jeg kan godt tage bilen i Sylvanden, hvis der er. Fedt. Det får jeg skrevet ind, så. Så styr på det. Og vi har lidt i forvejen og sådan noget der. Vi må lige danne os et overblik over helt præcis, hvor meget skal der bruges, hvor mange deltager. Og... Skal vi gøre det på mandag? Det lyder som en god plan. Lad os gøre det. Os. Ja. Så vil jeg gerne takke af for i dag. Ja. Og tak for god ro og orden. Ja. Det var et godt måde.